Hvorfor er der så meget, eller hvordan kan det være, at junkfood er så billig i forhold til økologi? Altså økologi, det er dyre fremstillet, sidestillet med fast food. Men det kommer også an på, om man sammenligner fast food for restauranter, eller man sammenligner det med økologisk mad fra restauranter. Fordi hvis du for eksempel selv fremstiller din økologiske mad, så kan det jo godt være billigere end fast food. Ah, 2 for 28. Hvad med brun og skummemælk? Der er kun 35 kalorier og 1% fedt. 0,1. 0,1% fedt. Hvad kan vi gøre for at formindske fedmetallet? Altså for at reducere antallet af overvægtige og fede, jamen, så er man nødt til at skabe opmærksomhed omkring det. For at reducere antallet af overvægtige og fede mennesker, jamen, så er man nødt til at skabe opmærksomhed omkring det. Og sådan kampagner som 6 om dagen for eksempel, det kan være med til at skabe opmærksomhed og så dermed reducere antallet. Undskyld. Det er godt frugt og grønt og meget sundere for dig. Så som det der. Lige præcis sådan noget som det der. Hvorfor er der så mange fede i Danmark, når vi har et velfærdssystem? Hvorfor er det så dem med lavest indkomst, der fedest? Altså der er det jo socialøkonomisk status, der spiller en stor rolle, fordi det er dem med lavest indkomst, der er tilbøjelige til at vide mindst omkring sundhed og ernæring, og som så derfor så tilbøjelige til at indtage langt mere usund mad, og som så dermed får en højere BMI, som så klassificerer dem som overvægtige og fede. Ja. Så stopper festen. Spise noget sundt, som havregryn for eksempel, og drop det her. Det vil jeg gøre. Hvordan kan vi få de unge til at dyrke mere motion og spise sundere? Igen så er det at skaffe opmærksomhed omkring emnet, og igen, kampagner som 6 om dagen er med til at skabe opmærksomhed, og er med til at reducere antallet af overvægtige børn. Og sådan et initiativ som de danske madskoler, hvor børn lærer at fremstille og tilberede og kendskab til sunde madvarer, det er også med til at reducere antallet. Det vil jeg ikke gøre, hvis jeg var dig. Der er 40 kalorier mindre i det her. Okay. Og hvilke sygdomme kan det medføre? Jamen, der er mange følgesygdomme af overvægtighed og fedme. Den mest forekommende er diabetes type 2, som er uhelbredelig. Og så er der hjertekarsygdomme, som kan lede til blodpropper. Og øget risiko for kræft er også en af de mest væsentlige.